Ja, hver uge i vækstsæsonen, der bedømmer planteavlskonsulenterne angrebet af sygdomme og skadedyr i de vigtigste landbrugsafgrøder. Og det net, det kalder vi registreringsnettet. Og lige nu kan du for eksempel følge udviklingen af svampesygdomme i vintersæd. Du kan se i dit område og i dine sorter, hvor mange svampesygdomme er der, og du kan også se forslag til bekæmpelse. Lige nu er der meget bygrust i vinterbyggen, og det er også tilfældet i den her mark. Vi anbefaler bekæmpelse af bygrust i modtagelige sorter, hvis der er over 10% angrebne planter. Og det gælder fra vækstadet 32, hvor der er udviklet to knæ, fordi der skal være noget nyvækst at beskytte. Og den her mark, den er i stadie 32. Lige nu har vi stor spredning i udviklingstrinene i vintersædsmarkerne, fordi gødningen nogle steder er kommet til at virke meget sent, fordi det er blevet tørt, og fordi vi har haft så meget nattefrost. Og de marker, som ikke er særlig langt fremme lige nu, kan bekæmpelse trækkes lidt endnu. Ja, ind på registreringsnettet, der kan du se et Danmarkskort med alle marker. Og her kan du også se, i hvor stor en andel af markerne, at der er udløst en bekæmpelse. De marker er nemlig markeret med en rød plet.